Det var da fanden da. At alt det der læseri, det gør mig sgu så træt, at jeg trænger sgu lige til en cola. Et øjeblik. Ja. Nu ved jeg. Hvor var vi nået til? Ja. Jeg sov som en sten efter turen til Knud i Hersted Vester. Jeg stod først op sent om eftermiddagen. Jeg ville være frisk, når jeg skulle op til hyggen på loftet. Da mormor skulle i seng om aftenen, hørte jeg et vræl inde for soveværelset. Det var mormor, der skreg. Jeg styrte straks derind. Hvad er der sket? Råbte jeg. Kan du ikke se det? Jo, det kunne jeg godt. Mormor stod i sit nattøj og var drivvåd over det hele. Der var plask vådt på gulvet. Hvorfor har du gjort det? Spurgte hun, og så strengt på mig. Hvad? Hvad har jeg gjort? Er det ikke dig, der har stillet den spand vand over døren, så jeg fik det hele i hovedet, da jeg gik ind i soveværelset? Nej, det er det ikke. Nå, sagde mormor. Så er det nok hyggen, der vil drille mig. Det kunne ligne ham. Jeg kender kun én, der er værre end ham. Det er hans fætter Knud i Hersted Vesterkirke. Hjælp mig lige med at tørre op. Det tog lang tid at få det hele tørt op. Alt sejlede i vand. Langt om længe blev vi færdige. Og mormor tog tørt nattøj på og gik i seng. Hun sov i en seng, der kunne klappe sammen på midten, så den kunne gemmes væk i et skab. Men knap havde hun lagt sig i sengen, før der led et bump og et endnu værre vrejl inde for soveværelset. Jeg styrtede ind til mormor igen. Hvad er der nu sket? Råbte jeg. Men jeg så det selv med det samme. Sengen var klappet sammen, hvor mormor indeni. Hjælp mig ud! Råbte hun. Hun var rasende, fornemmede jeg. Jeg baksede med sengen og prøvede at hjælpe mormor, så godt jeg kunne. Men det var svært, for det var en stor, tung jernseng. Jeg kunne næsten ikke vride den fra hinanden. Hver gang mormor var lige ved at klemme sig ud af den, klappede den sammen omkring hende igen. Smæk, sagde det, men endelig slap hun ud. Puha, det var en værre lighed, sagde hun. Hun var helt udmattet af det mas med sengen. Han er nok gal i aften, fortsatte hun. Jeg gad vide, hvad jeg har gjort forkert. Han har fået sin grød i aften, som han plejer. Han har endda fået risengrød med smør i. Nå, men nu er sengen i orden igen, så jeg kan sove. Løb du op til hyggen, så kan du fortælle mig, hvad der er i vejen med. Jeg gik op på loftet, men allerede på vej op ad trapperne, kunne jeg høre om bande og svogle. Jeg havde aldrig hørt så mange bandeord på én gang. Hyggen hoppede op og ned i sofaen, og han var helt rød i hovedet af raseri. Da jeg så hans nissehue, kunne jeg ikke lade være med at grine. Den var så lille, at den sad som en æggevarmer oven på hans hoved. De bukser, han havde på, var så små, at de lignede shorts. De kunne ikke klappe sammen foran på maven. Hans ulnede trøje nåede kun ned til et stykke over navlen. Hans lange strømper var blevet korte som sokker. Jeg kunne næsten ikke lade være med at grine. Men hyggen var rasende. Det er hende, fru Larsen, råbte han ej. Hun har taget mit tøj og vasket det. Og så har hun vasket det som kogevask. Uldtøj. Og nu er det helt krøbet. Se, hvad jeg ligner. Jeg kunne godt se, hvad han mente. Hans tøj passede slet ikke til den store hvide skæg og de store sorte træsko. Ja, et nyt øjeblik. Jeg skal lige have det damp. Luk mig tiden. Hvor var jeg nået til? Ja, der var den. Jeg lå. Så jeg fik hække og ondt i maven, ligesom jeg var lige ved at få for et øjeblik. Hyggen holdt op med at hoppe i sofaen. Er det mig, du griner af? Råbte han og stirrede vredt på mig. Men jeg kunne ikke svare. Nå, det er måske fru Larsen, du mordte over, fortsatte han og grinede lidt selv. Blev hun våd? Fik hun vandet over sig?
Jeg nikkede og lå, og klappede sengen sammen omkring hende, da hun ville sove. Jeg nikkede igen, og så grinede vi begge to. Ja, sagde hyggen, og satte sig op. Det er nu ikke noget at læge af, men jeg kan nu godt lidt at drille hende, fru Larsen. Når hun driller mig, det med tøjet minder mig forresten om min fætter Godfred på Fyn. Har du hørt om ham? Jeg rystede både. Nå, så skal du høre. Godfred er en god nisse. Der gør aldrig nogen fortræd, når man altså lader ham være i fred. Han boede engang på en gård i en landsby, der hedder Sletten. Han hjalp folkene på gården, både i stallen og i laden. Ja, det ribbede. Han fodrede køerne og gjorde det ren hos dem. Og han taskede kornet om efteråret, men han arbejdede kun om natten. Det var sjældent, at der var nogen, der så ham, men en gang imellem kunne man se ham sidde oppe i loftsluen med en pibe i munden. Hver aften i et lille fad, der blev sat hen til ham i en krog i laden. Men en gang blev Godfred vred. Meget vred endda. Der var kommet en ny karl på gården. Han syntes, det kunne være sjovt at drille nissen. En aften lavede han en håndfuld grus i Godfreds grød. Sikkert madspild. Derefter stillede han sig på lur, så han kunne se, hvad der skete. Godfred kom, som han plejede, og han tog grøden og begyndte at spise. Han mærkede selvfølgelig med det samme, at der var grus i den, men han lod som ingenting og spiste det hele. Men om aftenen, da karlen lå og sov i sin seng, listede Godfred sig ind i soveværelset til ham og tog hans tøj. Han bar det ud på gårdspladsen og dryppede det i tjære og hangte det bagefter pænt på plads igen. Næste morgen, da karlen stod op, kunne han slet ikke kende sit tøj igen. Det var helt sort og klistret af tjæren. Da de andre folk på gården vågnede og så ham stå uden bukser på og skure sit tøj for at få det rent, måtte han fortælle, hvad han havde gjort. De grinede af ham alle sammen. Og siden den gang har han aldrig drillet en nisse. I hvert fald ikke, Godfred. Det kan nemlig ikke betale sig at drille en nisse, sagde hyggen, og tog sit stumpede tøj af. Heldigvis har jeg et andet sæt tøj liggende, som jeg brugte sidste år. Få minutter efter lignede hyggen sig selv igen. Så gik vi i gang med at fodre dyrene og vande potteplanter, som vi plejede. Røg fik mad og blev børstet, og hyggen råbte, pladasker, pladasker! Så han straks fik savlet sine nye bukser til. Kaninerne fik også mad og vand og rent hø, og potteplanterne blev vandet. Men da vi nåede til Peter, sagde hyggen, kan du ikke give Krapyle mad i dag? Jeg har så ondt i mine finger. Jo, svarede jeg. Men så må du også fortælle en historie. Ja, i morgen skal jeg fortælle dig en historie, men ikke nu. Det er ved at være sent, og du skal i seng. Øv, svarede jeg, og gav Peter mad og vand. Jeg kunne godt mærke, at jeg var træt. Så gik jeg i seng med det samme. Lige før jeg faldt i søvn, tænkte jeg på Godfred på Fyn og gruset i grøden. Jeg var nemlig så træt, at jeg følte, at jeg havde grus i øjnene.